Okay, kan du lige at forestille dig en højborg? Altså ikke en med voldgrave og tykke mure. Nej, den her er bygget af noget helt andet. Venskab, en kæmpe passion og, frimærker. I dag skal vi dykke ned i en ret vild historie om en helt unik dansk institution. En institution, der siden 1987 er blevet kendt som, intet mindre end Dansk Filatelis højborg. Helt ærligt, når jeg siger ordet frimærkesamler, hvad er det så for et billede, der popper op i hovedet på dig? Jeg gætter på, det er noget med en, der sidder helt alene, måske lidt foroverbøjet over et album med en pincet og en lup. Du ved, den der klassiske stereotyp. En lidt ensom hobby. Men hvad nu hvis jeg fortalte dig, at selve højborget for Dansk Filateli slet ikke er en støvet kælder? At det i virkeligheden er en superlevende skole, der summer af liv og er proppet med passionerede venner? Jamen, velkommen til Djurslands Filatelistiske Højskole. Okay, for at vi rigtig kan forstå, hvor specielt det her er, så skal vi lige have styr på et koncept, som er ret unikt for Danmark, og hvis du spørger mig, ret fantastisk. Nemlig det her med en højskole. Tænk på det som en skole helt uden eksamener. Her handler det hele om fællesskabet og ren af skær lyst til at lære, læring for livets skyld simpelthen. Og netop den her højskole har altså i, hold fast, over 30 år været det absolute omdrejningspunkt for Dansk Filateli. Det er her, viden bliver delt på det allerhøjeste niveau, og det er derfor, den med rette har fået sit ry som en ægte, sand højborg for hele hobbyen. Godt så, men hvordan ser sådan en højborg så egentlig ud i virkeligheden? Altså, hvad sker der på en helt almindelig dag? Det viser sig hurtigt, at det handler om meget mere end bare frimærker. Prøv lige at se på det her skema for en typisk lørdag. Jo, selvfølgelig er der faglige foredrag, det er jo en skole. Men læg lige mærke til alt det, der ligger rundt om. Morgenkaffe og drillerier, frokost med en lille auktion, eftermiddagskaffe. Det sociale er altså ikke bare en pause. Det er simpelthen limen, der holder det hele sammen. Og lige præcis den her blanding af faglighed og hygge, den skaber en helt vanvittig loyalitet. En af oplægsholderne, Lars Engelbrechtsen, fanger det perfekt. Han siger, det er en helt særlig stemning, der er blandt deltagerne, og det betyder naturligvis også, at de fleste deltagere kommer igen år efter år. Og det forstår man jo godt, ikke? Noget af det, der er virkelig interessant ved den her stemning, det er selve omgangstonen. Den er, skal vi sige, direkte og vittig, og ret drillende. Kilden her beskriver det faktisk som en decideret sport at komme med en elegant sviner til sine venner. Det er jo en jargon, der nok vil chokere folk udefra, men for dem, der er med, er det bare tegn på et rigtig, rigtig stærkt venskab. Men lad dig ikke narre af den afslappede tone. Det faglige niveau er simpelthen tårnhøjt. For tænk lige over det her tal. 505. Det er antallet af forskellige foredrag, der er blevet holdt siden starten. 505. Det er altså ret vildt. Og glem alt, hvad du tror, du ved om tørre foredrag om trykkefejl og vandmærker. For emnerne her de er fuldstændig vilde. Vi snakker om alt fra tragiske kærlighedshistorier til crashmail fra flystyrt, til hvordan man bekæmpede epidemier, før man overhovedet kendte til bakterier, og selv historien om Struensee. Alt sammen fortalt gennem postens historie. Det er jo ikke bare filateli, det er kulturhistorie på et helt andet plan. Okay, men et fællesskab, der har kørt i så mange år, det må jo have ændret sig undervejs. Så lad os lige se på, hvordan de egentlig har klaret den teknologiske udvikling gennem mere end 3 årtier. Altså, den teknologiske rejse, de har været på, er ret vild. Det hele startede i 80'erne, hvor de bogstaveligt talt sendte fysiske plancher rundt i et lånt biologilokale. Prøv lige at se det for dig. Senere kom der så Dias projektorer til, så overheads og så de der helt tidlige, klodsede PowerPoints i 00'erne. Og først i 2017, endelig, fik de deres helt egen PC og projektor. Det er virkelig en historie om at få det til at fungere med de midler, man nu engang har. Og hele den her rejse, fra at sende papir rundt i et klasseværelse, til i dag at køre med moderne digitale præsentationer, den siger altså bare alt om fællesskabet. Det viser, at for dem er missionen, altså det at dele viden, det absolut vigtigste. De har tilpasset sig igen og igen, bare for at holde passionen kørende. Men hvem er det så, der får alt det her til at ske? Hvem er de mennesker, der driver det? For det er her, vi kommer ind til selve kernen i højskolens succes. Nu skal vi have fat i endnu et fantastisk dansk ord, ildsjæle. Hvis man oversætter det direkte, bliver det noget i stil med ildsjæle, og det rammer det faktisk ret godt.
Det er de her mennesker, der brænder så meget for en sag, at de med ren vilje og energi driver et helt projekt eller fællesskab fremad. Uden dem, ingen fest. Og sagen er den, at hele skolen her drives udelukkende af ildsjæle. Tænk lige over det. Bestyrelsen får ikke en krone. Dem, der planlægger programmet, er frivillige. Selv de folk, der i årtier har stået for kaffe og mad, de gør det af ren og skær lyst. Det er jo et helt lille økosystem, der kører på ren dedikation. Og alt det her hårde arbejde, alt den passion og de tusindvis af frivillige timer, det endte faktisk med at blive set. Og ikke bare herhjemme. Nej, i 2014 kom der pludselig anerkendelse fra den helt store europæiske scene. Jeps, det europæiske forbud, FEPA, gav dem en pris. Og hør lige begrundelsen. De kaldte det en dynamisk filatelistskole, der har søgt at udvikle filatelien efter fremtidige behov og aktuelle trends. Det er altså ikke bare et klap på skulderen. Det er en kæmpestor international anerkendelse af alt det, de har bygget op. Okay, det er en fantastisk historie. Men det bringer os jo til det helt store spørgsmål. Hvad så med fremtiden for den her helt unikke institution? For lad os være ærlige. Ligesom så mange andre specialiserede hobbyer, så kæmper filatelien også lidt med en, skal vi sige, moden medlemsgruppe. Og det er svært at få de unge med på vognen. Det er en kold, hård realitet, som de selv er fuldt ud bevidste om. Derfor er deres fokus lige nu også knivskarpt. Den vigtigste opgave er ikke nødvendigvis at vokse sig kæmpe store, men at passe på det fællesskab, de allerede har. At sørge for, at de her fantastiske ildsjæle har de bedste betingelser for at fortsætte deres arbejde. Missionen er helt enkelt at holde flammen i live. Men i sidste ende, så handler historien om den her lille danske skole jo om noget, der er meget større end frimærker. Det er en universel historie. En historie om passion, om dedikation og om hvad der sker, når mennesker finder sammen om noget, de elsker. Og det efterlader os med et sidste spørgsmål, vi kan tage med os. Hvad er det egentlig, der gør et fællesskab til en ægte højborg? Er det den viden, man deler? Er det traditionerne, man holder fast i? Eller er det i sidste ende måske bare de der ildsjæle, som nægter at lade flammen gå ud?